Velkommen til Bæredygtighed og Modstandsdygtighed Festival. Det her det er en festival, der vil give dig redskaber til at blive mere bæredygtig og mere modstandsdygtig i din hverdag. Her kan du se alle videoerne fra festivalen, fra de 6 tracks, som er Dyrk, Sankt Lav Spis, Zero Waste, Prepping, Økonomisk Omstilling og Indre Omstilling. Nyd det og brug det. Thank you.